Nu graver jeg det i stykker, så... Sådan. Og så skal du bare med den samme selvtillid, Mark. Gør det. Jeg skal lige til at sige, kigger du, Glenn? Nej, jeg kan ikke igen. Samme selvtillid. Bare op, bare op, bare op. Ja, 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 nej. Ah, der var den. Næsten halvvejs. Kom, kom. Jeg kan ikke helt stå med at køre min egen bil. Jeg har bare stået og kigget på Mark. Lidt tilbage, altså der. Nej, det var held, men det så godt ud, Mark.